bliver nødt til at flytte herfra, fordi jeg simpelthen ikke har råd til at bo her, og fordi min lån udløber. Det værste ved at flytte, det er at opgive sin hule på en eller anden måde, og flytte ud til det uvisse. Altså fordi at her ved jeg, at jeg er tryg, og her synes jeg har rart at være, her kan jeg slappe af, og jeg ved ikke om jeg kan falde til et andet sted. Selvfølgelig kan jeg det, men det vil måske tage meget, meget lang tid. Det kan også være, at jeg skal igennem forskellige flytninger. Det synes jeg er meget scary på en eller anden måde. Hvorfor min mand og jeg valgte det her hus dengang, det var simpelthen på grund af blåregnen, der kom her. Vi har været rundt og set på en masse huse, og jeg ville enormt gerne have et gammelt hus med sjæl. Og der bare kom her, og det var lige den var sprunget ud, og jeg bare så alle de der lille blomster oppe i loftet og sådan noget. Altså der var jeg bare solgt. Jeg har været gift i 10 år og været sammen med manden i 20 år og blev skilt for 30 år siden. Så ja, og vi boede sammen her i 10 år, og så købte jeg ham så ud. Det vi blev skilt, og så blev jeg her med børnene. Det var alfa og omega for mig at blive her i huset, altså på grund af børnene. De skulle have den samme hverdag, gå i samme skole, og det var meget kompliceret skilsmisse, og meget svært at kommunikere, min eksmand og jeg, og så derfor så synes jeg, det var rigtig vigtigt at prøve at bevare hjemmet her. Så det er ligesom det alle penge er gået til, det er at blive her og give dem en god opvækst. Ja. Jeg synes, at det måske kunne være på en eller anden måde rart, når man nu alligevel skal på en eller anden måde starte på en ny epoke i sit liv igen, at måske bryde med det her sted, hvor man har boet hele sit liv i 50 år, og som kommer ud et sted, hvor man bliver mødt med nye øjne, og hvor man møder andre folk, så det ikke er det samme om igen, ikke? Altså, og det kan jo være, at det bringer et eller andet med sig. Det er jo det, jeg håber på, at det måske kan bringe et eller andet fantastisk ind i livet. Altså.